Komm, ich den lass mal Bilder sein. Sieh dir den da oben. Bei Maya hat das da. Wow! Hulene. Wow, fuck you, what? What the? Spawned in the boozer? What the? Spawned sich aus die Verteidigung? Wo sind das denn zum Bilder? Da halt anfangen, fliegt der Spawn rein. What the fuck, es geht der Dirt mal neu an. Nur eine Kraft und wir kann man flehen. So eine Debatte. Hinke sehen wir noch. Aber es ist da mal. Fuck du! Oh! Fuck du Horde, man! What the fuck are you? Male supremacy! It's really fucking hillbilly trash, I'm here. I don't know, see. What is going on? Es kann du Dino passen, Camouflage Luigi. Go! Caper Gossen her? Wow, rude as fuck. Han efter dig stadig, eller hvad? Hvordan gik man ind i passagersædet? What the fuck? Skal vi give ham en tur? Nå, det kunne, det gav han ikke rigtig en fuck omkring, okay. Den er okay. Ja, ja, den... Skal vi tage ud til ham her? Oh god! Jeg overlevede! What? Ja, præcis. Og så slå, når du sådan er tæt på ham. Nu! Hvad siger du til, at vi hopper ud op på toppen af bjerget her og begynder at jage? Så kan vi gå ned og sige hej til de fjendtlige rednecks. Jo. Jeg skal lige prale her, ja. Holy, det var flot blod. Tak, jeg var også lidt overrasket selv. Hvad er det her, tænkt? Ja, lige her. Det der fik jeg klippet. Ham dernede også. Der er der en her. Vi tager deres by over. Og så... Wow, jeg synes, det her er det syge spot at snipe på fra, by the way. Kan man ikke gøre det her? I det vil jeg altså også det. Jo, jeg husker at kunne... Hernede. Selvmordens rampe. Jeg havde med godt bare bruge sin parachute. Men hvad fanden? Skulle den der... Nej! Nej, stop! Nej! Dude her. Sagtens. Oh my
my god. Jeg kommer, jeg kommer. Gjorde du det? Skøn dig. Igen. Nej, nej, nej. Se. Har du ikke fællesskab mere, har du vel? Nå nej, det har jeg også ikke. I'm out of here. Nej, what the fuck? Wait, come on. Oh god! Jeg gjorde det! Hvordan kom du egentlig derned? Derind? Det var ret svært. Jeg stod op, og så lod jeg mig lige så stille glide ned. Det er også det, jeg gør nu. Okay. Jeg prøver bare at kaste granat ind til ham igen. Oh no! Oh! Oh no, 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 no! Jeg har sgu ikke noget skade. Tog du skade? Nej. Oh god! Oh god. Oh god, jeg prøver at komme op til dig. Man or woman, what's your... Nej, jeg faldt ned. Jeg kommer, Magnus. Ja, okay, no mind. Jeg faldt af modersyn. Oh god, jeg skal helt vejen derned. Oh god. Ja, det klarer jeg. Oh god, nej. Oh my god, hvad er den? Jeg ved ikke, hvordan jeg kommer ned til den, seriøst. Okay, jeg tror måske, jeg kommer ned til den nu. Oh god. Ej, nu. Jeg skal bare lige... Det der gør. Prøv at få af. Vi stopper helt... Jeg er stak. Der er også en, der tiller her. Prøv at jeg har en idé. Hun snakker i telefon. Nej, fuck! Oh. Det er ikke mig. Ja. Wow! Nå, okay. Der er ikke plads til to her. Nej. Jeg har røget alt for langt oppe. Jeg spawnede sådan længere nede end den er. Jeg kunne ikke komme op til den. Jeg hentede den. Oh god. What the fuck. Jeg lavede lige to frontflips der risse. Oh god. What? Oh god. Hoppet ud over cyklen og faldt af. Det var virkelig mærkeligt. What the fuck skete der der, man? What? Der er motorcykel her. Hvad laver de? Hvor skal ham derhen? Hvordan kører den hen? Hvordan kører den derovre? Hvordan kører bare? Hvad fuck laver de? Oh god, toget. Oh god. Hvor er der bare kø? Jeg kan ikke komme over. Prøv at vent. Nej! Hvad er det?